hedder David, og jeg står her sammen med Alexander Dubas. Ja, og det Vi skal lave sådan en lav challenge. Hvor fuck fedt med. Der. Og vi har en lav hver. Ja, den er virkelig klam. Den er fucking Nej, klam. jeg tager min 10 sekunder 3. Og vi skal spise den her lav på samme tid. Og der er alt muligt slim, der fører med. Ja, Det er bilav. Nej, jeg tager den ned på min telefon. Det er fucking ulækkert. Men, og pigerne i klassen, de brækker sig næsten. Ja, okay. Skal vi begynde? Nej, vent lige. Vi gør det om 3, 2, 1. Fuck, det var slemt. Jeg kan brække mig lige nu. Alex, skal jeg brække mig? Nej, fuck, jeg kom til at gå. Okay, min video er færdig. Jeg prøver lige at brække mig. Ja, jeg fik så brækket mig en lille smule. Men det var det. Håber I ned i videoen.